Ikke sygt. Sådan. Wow. Wow, what the fuck? Fuck! Hvis jeg var en crash i den, så var der også til video. Ja, det giver sgu mening, hvis den crasher det med. Det skulle da ikke undre mig i hvert fald. Nej, for der var 7 Xbox. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Og det går fedt, så må jeg lige købe den der chat, den dyreste den chat, chopper meget bare om til hvis man helt spiller om af. Så bare sådan, ja, så lige når man har købt den, så står du server restart. Yeah! What the fuck? Det så jeg da ikke det der. Jeg prøver at køre imod dig, og så får du bare hen til mig. Jeg prøvede også at køre imod dig. Ja, det var meningen, jeg ville smadre ind i dig, men lige pludselig så flækker du af. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! No! Der er en, der skudt efter os. Så må jeg køre. Okay, tak. Kom nu. Der er en bil, der er varm. Lige imod os. Jeg kan ikke komme ind i den. Jeg kan ikke komme ind i den. Du sidder ikke i førersædet. Den der bil er lige fremme, den er varm. Er det